Hej første klasse. I dag skal vi i gang med nogle naturteknikforsøg. Vi skal nemlig til at plante karse. Hvis I har nogle karsfrø derhjemme selv, så kan I sagtens være med i forsøget. Men ellers så følger I bare grundigt med i de her videoer, og så kan I bare følge mine eksperimenter. I skal bruge nogle forskellige ting, hvis I skal være med i forsøget. I skal for eksempel have fat i noget karse. Det kan købes rimelig billigt i de forskellige butikker, hvor mor køber ind. I skal også bruge noget vand. Det her, det var noget, jeg bare havde liggende. I skal bruge nogle vandtætte beholdere. Jeg bruger nogle gamle kagebeholdere. Men man kan også bruge plastikbøtter, eller hvad man nu end lige har. Man kan altid genbruge plastik. Husk, vi smider så lidt plastik ud som muligt. Så skal man også bruge noget vand. Det har jeg her i en lille flodkande. Men det er altså vand. Kan I se? Og det er faktisk det eneste, man skal bruge lige forløbig. Det vi skal undersøge i det her projekt, det er, hvordan vokser planter under forskellige forhold. Det vil sige, at de her tre beholdere, som I laver, de skal stå forskellige steder i huset. Den ene, den skal bare stå der, hvor karse normalt vil vokse, i en vindueskarm og få vand, sådan som den plejer. Og så skal man prøve at se, om man kan finde på nogle forskellige andre steder, hvor de to andre kan stå. Jeg kunne foreslå at undersøge, hvad sker der, hvis man sætter den ind i køleskabet? Vokser den så? Vokser den anderledes? Kommer den i sidste ende til at smage anderledes? Det er sådan noget, vi ikke ved endnu, men vi i hvert fald kan prøve. Og så kunne den tredje måske stå et sted, hvor at jeres trådløse internet måske står. Det kunne måske stå et meget mørkt sted, inde i et skab, for at se, om det vokser der. Det kunne stå alle mulige forskellige kreative steder, hvor man nu endelig tænker. Jeg forestiller mig, at jeg vil stille min normale i vindueskarmen, en ind i køleskabet, og så en helt udenfor, for at se, hvad der sker, når den får både solskin og nattefrost, sådan som det er lige for tiden. Jeg kan nemlig ikke have min stående ved siden af min internetforbindelse, fordi jeg har nogle små katte, der går og roder i tingene, og de kommer bare til at vælte dem, så det går ikke. Men hvis du ikke har nogen ting, der går og vælter derhjemme, så kunne det være, at du kunne prøve det. Husk at tage billeder, hvis I laver forsøget, for det er altid spændende for at se, hvad der egentlig skete. Nu vil jeg vise jer, hvordan man planter karsen, og så kan I selv finde ud af, hvor I vil stille tingene, hvis I er med i forsøget. Godt så. Det første, du skal, det er, at du skal gøre dine beholdere klar. Jeg har de her tre forskellige, og de får lov til lige at stå der. Den miauen, I kan høre, det er Hannibal, der igen kommer for at blande sig. Skal lade være at slukke til kameraet. Så tager jeg noget vat. Jeg skal ikke bruge særlig meget. Jeg skal bruge sådan der, vil jeg sige. Det er ikke præcist, og det er ikke vigtigt, at man får lige nøjagtigt den rigtige gang vat i. Karsen, den kan vokse næsten helt uden at have noget at stå i. Det kunne vi faktisk også lave et eksperiment med. Og så får den sidste også lige noget vat i. Sådan der. Det jeg gør. Gider du tage halen væk? Ja. Så tager jeg mit vand og hælder oveni. Og så skal vattet lige have lov til at opsuge det. Vat kommer fra en plante, der hedder bomuldsplanten. Det vokser naturligt og skal plukkes. Hannibal er meget interesseret i det vand, der er nede i bunden der, men lige nu der er det altså ikke hans vand. Hannibal, jeg prøver at lave et eksperiment her. Men det er godt, at jeg lige får hjælp. Så. Vattet skal være vådt, så man må godt lige sidde og mase lidt ned i det, sådan så det er helt gennemblødt. Hvis det ikke er helt gennemblødt her fra starten af, så må man godt hælde lidt mere vand i. Det skal være helt, helt vådt.
må godt komme lidt mere vand i. Det gør ikke noget lige i starten. Lidt ligesom med jeres ærteplanter, at det er lidt for vådt, for der, vandet der kommer til at aktivere frøene. Og så skal man bare huske at vande efterhånden, som vandet det tørrer ud. Det behøver sikkert stå sharp, men karse er ikke særlig sart. Det vil sige, at det kan klare mange forskellige ting, så man behøver sikkert være bekymret for overvand. Så tager jeg min karsefrø. Og åbner pakken. Så I ser, det ligger løs nede i pakken. Jeg hælder nogen ud i hånden. Se, karsefrø, det er sådan nogle små brune frø. Og de er simpelthen beregnet til at klare sig næsten uanset hvad. Vi skal også prøve at lave et lille eksperiment en anden dag om, hvor gode karsefrø egentlig er til at hænge fast i ting og til at vokse. Men det bliver ikke i dag. Så tager jeg egentlig bare drysser ud over, lidt ligesom hvis jeg kom salt på en æggemad. Sådan her. Man må godt komme lidt flere på, hvis man synes. Jeg gemmer dem bare lidt, så jeg har til forskellige eksperimenter. Hannibal, det vil hjælpe. Folk kan ikke se, hvad jeg laver. Sådan der. Og sådan der. Så har jeg faktisk sået min karse. Jeg behøver sikkert dække dem til eller noget som helst. Nu skal de bare ligge og suge lidt vand ind. Og det er de allerede begyndt på, selvom man ikke kan se det endnu. Og så tjekker vi ind til dem i morgen og i overmorgen, og så efter 4 dage, så burde de gerne være begyndt at spire. Nu skal jeg egentlig bare sætte dem forskellige steder her, så det kan I jo også lige følge med i. Så sætter jeg den ene bøttekarse ind der. Den står der. Den anden bøttekarse. Den kommer udenfor. Den kommer til at skal lige ud her. Så den kommer til at stå her. Som dagen lige for tiden for den sol. Og hvis det bliver nattefrost, så må vi jo se, hvad der sker med den. Og den tredje bøtte, den sætter jeg i vindueskarmen. Lige der. Og så håber jeg, at den ikke bliver skubbet ned i løbet af dagen. Nu må vi se. Nu hvor jeg har sat karsen forskellige steder, så er det egentlig bare tilbage at vente. Husk at tage billeder af, hvad der sker, hvis du selv er med. Og ellers følger du bare med i mine videoer. Husk at passe på hinanden. Husk at vaske hænder. Vi ses i morgen. Hej!